Sag da. Nein, nein, nein. Josh, fikser du den lille Namen her? Jo. Godmorgen. Hej. Mit navn er Nat, og jeg er ny her. Josh. Kunne du ikke give mig en lille rundtur? Kaffebord, ledninger, instruktørens bord. Må du give mig en ordentlig rundtur? Nej. Jeg er meget travlt lige nu. Nå, det skal da bare være lige meget. Jeg slagter dig, din... Nej, nej, nej! Jeg slagter dig. Tag det nu sammen. Det er helt sådan forkert. Jeg kan ikke bruge skuespil som dig. Jeg prøver jo, men det er altså lidt svært. Du forsinker mig for helvede. Hvis du ikke snart tager det sammen, finder en anden til rollen. Jeg slagter dig. Tak for i dag, Josh. Jeg slår dig ihjel, din forpulede... Jeg slagter dig. Jeg slår dig ihjel. Og Batman, nu er det ude med dig. Hvad snakker du om? Jeg er fuldstændig sindssyg. Hjælp! Hjælp! Tror du virkelig, du kan slippe væk fra kaptajn Kold? Du har stjålet min kryptonit, og nu er det ude med dig. Au! Batman, nu er det ude med dig. Fejl tricks, din usle hund! Du slipper ikke væk, Batman! Hej, Nadja. Hej, Josh. Kunne du tænke dig en rundtur nu? Det ved jeg ikke. Men der skete noget siden sidst. Der fik mig til at tænke over tingene. Du kunne måske bede på en kop kaffe. Det er en aftale. Men lad os gøre det med det samme. For vi ved jo aldrig, om vi er der i morgen.